Hej og velkommen til den her korte video, hvor jeg vil vise, hvordan man nemt og gratis kan lave mindmaps online og digitalt. Jeg vil foreslå, at vi bruger tjenesten Wise Mapping. Start med at åbne en browser, som jeg har gjort her, og søg på Wise Mapping. Klik på søgeresultatet Wise Mapping. Der er mulighed for at prøve Wise Mapping gratis, før man opretter sig som bruger. Det kan man roligt gøre. Den her video handler om, hvordan man opretter sig som bruger, så jeg vil anbefale at trykke på at tilmelde sig gratis, sign up free. Hvis man skulle fortryde eller ikke længere ønsker at gøre brug af tjenesten, kan man nemt afmelde sig. Hvis man ønsker at gøre brug af tjenesten, tryk på sign up free. Angiv den e-mail, du ønsker at bruge. Det kan f.eks. være din sprogcenternet-mail. Tast dit fornavn og efternavn. Og det password, du ønsker at bruge. Klik af, at du ikke er en robot. Og til sidst tryk på opret for at oprette din Wise Mapping konto. Det kan være lidt svært at se hernede. Jeg klikker ikke på opret, fordi jeg har allerede oprettet en konto, så jeg trykker på afvis. Så kommer jeg herud. Normalt, når man opretter en Wise Mapping konto første gang, vil man blive sendt til det her vindue, efter man har trykket opret. Tast derfor igen den e-mail, du har oprettet sammen med din Wise Mapping konto og dit password. Og du kommer ind i Wise Mapping menuen. Som I kan se, har jeg allerede både lavet og fået delt nogle Wise Maps. Men når du kommer ind på Wise Mapping første gang, ligger der et Wise Map allerede, som vil vise dig de grundlæggende elementer af Wise Mapping. Men du er nu klar til at begynde at lave og dele mindmaps med Wise Mapping. Tak skal du have.